Det er april 2026, og jeg har bygget det her vandløb i vores have. Det er egentlig et eksisterende bed, hvor der stod 2 buksbom træer, som jeg så har gravet op. Og så har jeg udvidet bedet. Det var sådan ligesom en halvmåne herude, og så har jeg ligesom gravet det lidt længere ud herude for at få noget mere både dybde i bedet, men også for ligesom at kunne lave det rigtige fald og få den rigtige form på bedet. Man kan sige, at den her video her, der vil jeg egentlig gerne fortælle lidt mere om, hvordan det er lavet, opbygningen af det, og hvilke materialer jeg har brugt, og hvilke overvejelser jeg har gjort mig forud for det her. Sådan helt lavpraktisk, der har jeg heroppe under de her 2 træstuber gravet en faskine ned fra Hjem og Fix. Jeg tror, den koster knap 400 kroner. Den er på 250 liter. Og den er så pakket ind i Fibertex. Og så det folie, som jeg også bruger i selve vandløbet. Man kan sige, så det, der egentlig er i hullet, det er, at i bunden af hullet, hele vejen rundt, i det her kvadratiske hul, der nok måler omkring 80 x 80 x 80, der ligger der så en fiberdug hele vejen rundt, for simpelthen at beskytte faskinen, når den er pakket ind. Så jeg siger først en fiberdug rundt i kanten, og så er selve faskinen pakket ind i fiberdug også, og så er den så pakket ind i folien bagefter. Og så er den sænket ned, og det gør simpelthen, at hele systemet her, det er sådan et lukket loop, kan man kalde det, hvor at der er en 5.000 liters Aquaforte pumpe hernede i faskinen, og den har så et 40 mm rør, der går hele vejen herop. Og som så har udløb under de her sten her. Så løber det så ned her, og ned i faskinen igen. Og sådan bliver det ellers ved. Selve pumpen, den var jeg meget i tvivl om, fordi det er det her med flowet, om der er for meget flow, om der er for lidt flow, hvor meget det larmer. Og det er jo ikke bare pumpen alene, det er selvfølgelig også, hvordan man laver selve stensætningen, og det er noget af det, man kan lege rigtig meget med. Men så synes jeg også, der var en anden ting i det, det er jo faktisk wattforbruget på pumpen, og den her, den var ret attraktiv, synes jeg, for den brugte kun 26 watt, og mange af dem, de bruger faktisk mellem 60 og 100 watt, for det skal være løgn. Men ellers så er det egentlig meget sådan en standard opbygning, hvor man starter med at få lavet sig en plan for, hvordan man ligesom vil have udformningen af vandløbet skal være, og så skal man så finde ud af, hvor det skal udspringe fra, og så skal der ligesom være et naturligt fald, og ligesom nogle terrasser hernede af, som vandet det kan løbe ned igennem. Og det er noget af det, man sådan skal lege lidt med, vil jeg sige. Selve vandløbet har sådan en standard fiberdug i bunden, som er købt ved køjmad.dk sammen med den her Aquaforte pumpe. Og der er cirka 1 meters bredde af den her fiberdug, der ligger hele vejen rundt i vandløbet. Og så ovenpå den igen, der er der så den her bassinfolie, som er sådan en ekstra kraftig kvalitet. Og der er faktisk rigtig meget stræk i det folie, jeg har købt. Med håb om, at det selvfølgelig kan holde i mange år. Men ellers så, jeg kalder faktisk også det her bassin for et low cost projekt, fordi man kan sige, jeg tror alt i alt, der er der nok, både med udstyr og alt muligt planter osv., der er der nok for lige over 3.000 kroner. Jeg tror faktisk, det dyreste i det her bed, det er faktisk de her dværgfyrtræer, som var, det var meget magtpålæggende for mig, og at jeg gerne vil have dem, fordi jeg synes, at de er så fine til sådan et setup her. Men mange af planterne, de er faktisk købt ved de lokale supermarkeder. Jeg fandt ud af, at de faktisk kan få planter hjem hen mod weekenden, så man kan faktisk finde nogle rigtig flotte planter, både ved Netto og ved Rema 1000 og ved Lidl. Og det synes jeg faktisk er ret fedt. Og alle stenene, der er brugt, det er faktisk marksten. Jeg har været ude og finde og gøre rent, og
Og det er jo ligesom jeg håbede på. Det er meget charmerende, synes jeg. Og det er lidt et puslespil, når man går i gang med det, at få lavet de rigtige kurver og få lavet de rigtige, sammensætning af det, så det ikke bare ligner sådan en stakker sten, man smider oven på hinanden. Der er meget flytten frem og tilbage, og man kan sige, når man så synes, at det ser godt ud, og man så tænder for vandet første gang, så kan det så godt ske, at man skal lave en del om igen, fordi at vandflowet så måske ikke er helt, som det skal være. De her drops, der er hernede, det er ikke sikkert, at de falder helt, som de skal være. Det kan være, at de larmer for meget. Der kan være mange ting, der kan drille en lille smule. Ja, men ellers så har jeg også installeret lys i vandløbet her. Der er 3 også Aquaforte lamper, som giver et fantastisk lys om aftenen. Det lyser sådan både ned langs vandløbet den her vej, og så op mod udspringet herop. Og så er der noget ned på nogle af de her små vandfald. Det giver en super fed effekt om aftenen, og giver ligesom en ny dimension til haven. Ja, de er ikke på ret mange watt, de er på måske 1,6 watt, tror jeg, per styk, men giver et fantastisk lys, meget varmt og klart. Ja. Men ellers så har der ikke været noget. Jeg har fundet nogle super fine sten til sådan at lave noget finish med, og ellers så består det egentlig af pinjebark, og så den her legendariske rustne stålkant rundt. Ja. Og hvis I vil have spørgsmål, så må I sige til, men et sjovt setup, synes jeg at lave, og det har taget en god uge, og jeg vil nok skynde det til, at det er en 12-13 timer, jeg har brugt på det fra start til slut, fra jeg har besluttet mig for, at nu skal det her ske, til at jeg begyndte at klippe i buksbom og slæbe det væk og begynde at grave hul til maskinen og så videre. Jeg vil anbefale, at man deler opgaven en lille smule op. Det er godt at gå lidt til og fra, og ligesom se det hele lidt an. Det er svært, synes jeg, at lave sådan i en arbejdsgang. Jeg synes ikke over mange overvejelser. Jeg havde min tvivl til start på, så kan man godt tro, at er det som om man har fået lavet sådan en form for en vulkan heroppe, der bliver lidt for høj, som så ikke passer til resten af haven, så det kommer til at se forkert ud. Har man noget forskelligt terræn i haven, så synes jeg også, at det kan være svært ligesom at få det til at blende ind på en naturlig måde, som man ikke tænker, hold op, der er en jordvold. Og derfor er det godt at tage det lidt i nogle faser derhen. Men ellers hvis jeg har nogle spørgsmål, så må I sige til.